Health and safety warning. Det er selvfølgelig en god start. Wow. Ja, det er altså underligt det her, kan jeg sige. Ej, hvor er det ubehageligt det her. Ej, hvor er det mærkeligt. Det er ikke min krop. Den kæmpe robot kommer nærmere og nærmere. Hold da op, det er altså fantastisk, da. Det var sjovt. Men det var altså som om, at man den der blyant. Jeg prøvede at tage fat i en sten, men det virkede ikke. Ja, netop.